Ja, det var det. Again. Nej. One. Nej, læg dig. One. Og så one. Det sigter så. One. Snus. Junior. Ja, det var rigtigt. Sugar Junior. Du er bare en brokkøl, hva'? Læg dig så. Læg dig. Sæt på det snude der. Foran. Der var den ikke. Sugar. Nej. Hvor er den? Der var den ikke. Sådan er lige det her. Godt mor. Det virker bare overhovedet ikke. Jeg ved, det skal også blive snyd. Så, læg dig så. Foran så. Hvor? Jamen, du skal arbejde på sagen, du. Kom så, hvor er den? Det hjælper ikke skid. Junior, hvor er den? Nej. Junior. Læg dig så. Der var den jo. Sådan en røg. Is there? Ja. Klar? Rico, pues. Hvor er den? Hvor er den, Søren? Hvor er den så? Der var den ikke. Nej, hvor er den så? Det er lige der. Så er det dæk. Der er ikke nogen endnu. Kom så læg. Nej, det var den ikke. Kom så. Ja, det er den da. Hvor er du dygtig. Du er så dygtig, hva'? Det er hvorfor den er ud. Hva? Længere til. Kom så. Det er den ikke. Kom så. Nej. Det er ikke snyd. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Junior. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Hvor er den henne? Hvor er den henne? Nej, hvor er den henne? Ja, det var den.